Smid bukserne og giv dem til et godt formål. Nogen, der kunne tænke sig at smide bukserne og give dem til et godt formål? Nej. Hvad med jer? Har I lyst til at smide bukserne og give dem til et godt formål? Ikke i dag, nej. Kunne du tænke dig at smide bukserne og give dem til et godt formål? Er det rigtigt? Fedt. Cool. Sejt nok. Kan I ikke smide bukserne og give dem til et godt formål? Nej. Fedt. Rigtig god dag. Hvad med jer? Kunne I tænke jer at smide bukserne og give dem til et godt formål? Nej. Kunne I tænke jer at smide bukserne og give dem til et godt formål? Til et godt formål? Ja. Kom så. Friske. Fedt, mand. Skal I ikke være med? Tak. God dag. Hvad med jer? Kunne I ikke tænke jer at være med? Undskyld. Kunne du tænke dig at smide bukserne? Kunne du tænke dig at smide bukserne og give dem til et godt formål? Fedt. Det er fandme fedt. Hvad med dig? Kunne du ikke tænke dig at støtte et godt formål? Smid dine bukser, ja. Fedt. Fedt. Skal I ikke også være med? Tak skal du have. God dag. Er der andre? Er I med?